Holy fuck, der er mange, der kigger med. Jeg kom lige til at kigge på... Damn, guys! What the fuck? Damn! Tak fordi I ser med, guys. Tak fordi I har valgt at lurke på min kanal. For jeres drops. Det er mucho appreciated, vil jeg sige. Join eventuelt gerne Discord, hvis det er. Hvis I har lyst til at finde nogle folk at spille med. Og ellers bare chill og hænge ud. Og eventuelt smid follow os, hvis I føler for det. Det vil da gøre mig rigtig glad. Still, Det hørte han ikke. Han er i gang med at smøre sin leverpostejsmad. Hey, Kat. Jeg tror, vi har taget 7 raids i træk uden noget som helst. Connexen er lidt unlucky, I guess. Det er jordens værste sted, ikke for at gå det her. Godmorgen, Kat. Jeg så godt, hvornår I kom i seng i går. Dig og Gisse, holy... Eller rettere sagt, skal jeg sige morgen, her til morgen. Holy fuck, mand. Klokken 3:30. Ej, jeg er helt fedtet her, når jeg smørter dig. I tør det. Altså, hvordan var raidsene i går, Kat? How it goes, eller hvordan går det med, Sanders PC? Kører den stadigvæk? Ja, min skønne søvn. I mean, det plejer jeg normalt også at, at skulle have, men... Ja. Jeg er ikke så god til lige at få det der søvn der i øjeblikket. Det er han så glad for den. Ah, det er jeg fandme glad for at høre på. Jeg er fandme glad for, den. Den holder og virker. Det er så fedt at kunne hjælpe jer. Det er jeg virkelig glad for. Wow. De var okay. De var okay, men de kunne godt have været bedre. Er det det, du siger? I det der store attachments-agtige skur. Mm-hmm. Jeg skal ned til vandet og hente blood sample. Og jeg skal i sovemiddel. Yes, og hente supply plants. Mm-hmm. Mm-hmm. Jeg skal skyde skæfts shotgun og... Der er det skyder. Ja, jeg ved ikke, om jeg fik ham der. Hvor er der en PMC? Nede omkring bussen i Village. Har det. Ja, det kan simpelthen ikke finde ud af de nye lyde. Ej, de farer også godt med mig her, vil jeg sige, kan. De fucker også godt med mig. Jeg tror faktisk, det var en skab, det der. Kommer nu. Jeg tror faktisk, det var en skab, for jeg tror, jeg havde 7 skabkills før. Okay, fint. Nu har jeg jo 8. Jeg har den. Nice. Okay, what the fuck? Shit, jeg fik shot. Og det gjorde jeg kraftedeme også. Så nu er jeg altså ikke lige at skifte om til shotgun og blaste dem ud med. Jeg tror, jeg dræbte en skæft eller noget. På bussen eller noget. Er død mere til skæft og underlig lyd end i fight? Ja, det er fandme trist. Men lydene er virkelig også svære. Altså, de er virkelig, virkelig svære at... at pinpointe, synes jeg.
Loot, shoot, die. Yes, bro. Hallo? Var det dig? Jeg har også kun lige sket for første gang i dag, men skete så meget i går og magter i det en dag. Yeah, I know. I get it. Tømmende magasin er stacked om. Jeg var ikke klar, at jeg havde så mange BS i den her, guys. Men det er i hvert fald helt klart, at jeg gjorde det her anderledes. Jeg kan godt se. Oh, jeg er muted. Han er i huset her til venstre. Første hus venstre. Okay. Er BSG blevet bandet fra Twitter? Nej, de blev vist kun bandet fra Twitch. Ja. Jeg ved ikke, hvad fanden de har lavet på der streaming over. Eller i forårs. De blev bandet fra Twitch. Ja, ja, de blev bandet fra Twitch. Ja, de fucked that. Nej, var det godt. Nikita, many people ask me, when wibbly bliat. Well. Første hus til venstre her. Ja, herinde, ja. Jeg ved ikke, om det er en skab, der bare ikke lader lyd. Jeg pusher nu. Åh ja, jeg må ikke bruge mats, det har jeg gjort. Vil du skudt på det? Ja. Der var der impact der, var der ikke? Jo, en over for højre af. Ja, jeg ser ham. Træskuret over til højre. Kan du se? Ja. Men ja. Men træskuret den røde, og det var ham, jeg skød efter tidligere. Okay. Bækker lige lidt opad her. Ja. Der sidder han bare fucking rotter den. Er de også bandet på Twitter? Det ved jeg ikke. Er de også bandet fra Twitter? Ved jeg ikke. Jeg har set en tweet i dag. Bandet fra alle sociale medier. Unlucky. Jeg er jo russisk, kind of, kan man sige, ikke? Så er der noget med det, noget med det jeg gør. Jeg pusher ned her. Ja, der er en i skuret. Ja, jeg tror, han er inde i skuret. Ja, han også. Hvor er ham her på scenen? Ham er han er død. Clear. No. Han fucking fik mig hav, chat. Han tænkte to BS på det tidspunkt. Jeg lød. Hav. Han død. Hitcount, jeg har fucking 13 hitcounts. I'm sorry. Og det er derfor, jeg ikke får fucking BS, fordi hit registration fucking not found. God dang it. I'm sorry, Sully. Ja, yeah, der røg min fucking survival streak, jeg tror på 21 rated træk nu. 21? Ja, sådan er 21 rated træk nu, uden dø. Okay, det var vist også på tid, så. Godt spillet. Men holy shit, til 21. Ja, sådan er den scene 20, 21, 19, 20, 21, maybe. Okay. 19, en træk. God damn it! Ej, det synes jeg meget godt. Det har jeg været så sur. Jeg fatter ikke, hvordan han ikke fucking døde. Altså, jeg rammer ham 2 gange i Forex, da han løber. Den rundt tænker og skyder ham 2 gange i fjeset. Du kan bare se begge BS bullets, de rammer ham i fjeset. Og den ene af dem tror han, der bouncer på hans skød i hjælp. Fucking legit. Håndsvagt. Sad. Ja. Jeg havde undret hende til, hun tager 21 raids uden at dø i about time. Wow, toxic. Toxic. Fucking toxic, chat. Hvor ham her? Ting han. Det er fandme toxic, altså, det der. Fandme toxic, ja.
Hvor fanden 30 vil jeg være meget om det? Hvorfor kan jeg ikke finde det, guys? Jeg kan aldrig finde, der var den. Jeg kan aldrig finde de fucking mounts. Alt er en shirt, ja? Ja. Alles und fanden er ham her? Hvor ham her taskkanden, tror du? Jo, ja. Jeg tror slet ikke engang, han task på. Jeg spottede ham første gang, han havde en eller ikke task på. Havde han ikke det? Det tror jeg ikke. Ej, det var Max titel, det der. Ja. En ting er, at man dø og misse, altså at få brudt sin survival streak. Man er død til fucking ingen hit registration. Det er fandme titel. Oh well, shit happens, guys. Shit fucking happens. Hot delivery. Nu kan jeg få lov til at stash shit på Inter. Er der andre quests, jeg kan tage? Hallo? Kan vi lave noget progress på nogle af dem her? Please. Det er sjovt, at jeg ikke har fået nye... hvad jeg skal her? Interchange to gange. Scavs in a location. Jeg vil så sådan en scavs kills quest her, ikke? Jo. Ej, hvor skal jeg tisse, det er helt sindssygt, mand. Mange steder det grafikkort, det får fra en anden kost. Ej, jeg er tilt. Jeg er tilt, ja. Kind of tilt. Hvad var det, jeg skulle... Vi snakkede noget om, jeg skulle gøre et eller andet på skaften. Var det ikke interchange, så skulle jeg ud og hente mad. Jeg hopper lige ud og tisse, guys, B&B. Ej, det er super træls sådan noget, ikke? Det er super langt. Jeg tror, min rekord er 27 træk, faktisk. Udenbart, så tror jeg, det er der omkring min rekord, den er. Fik jeg nej.
Sådan er der omkring 23, 27 træk, tror jeg, mine rekorder. Det var i forrige vej. Sidste vej var det kun 22. Så ja, det er super tit, når man lige sætter sig ind. Den bedste streak har haft i det her vej i hvert fald. Det er rimelig okay, ikke? Det kan man heller ikke klage over. 19 i træk er sådan. Så det var lidt øv. Jeg har ikke tabt den eneste duel med alt det Factory-spil, det går, ikke? Og også med alle de fights, jeg har haft i dag nu her. For sjovt, jeg har ikke tabt en eneste fucking duel, indtil jeg døde til det bullshit desync der. Det var heller ikke så super fucking smart push af mig, når jeg så kigger og tænker lidt tilbage på den fight der. Det var lidt for aggressivt, måske. Men ja, han burde jo være død, kan man sige, for jeg rammer ham lige mellem tænderne. På det første skud. Og så andet skud bouncer på hjelmen, og tredje skud rammer i skulder, eller sådan noget, hvor fanden den nu rammer. Men der var jeg sikkert død allerede. Uh-oh. Ja. Jeg kan bruge smad, han smager helt klart af en mere, den gør rejse. Jeg er virkelig sulten. Oh well. It is talk of chat. Talk of be like that. Sometimes, sometimes maybe good, sometimes maybe shit. You know? It is what it is. Jeg har bare støvsuget her, ja. Jeg er totalt støvsuget. Hvor ligger en fejkning her? En har misset. Eller lige var den over, så der er penge. Jeg er ude. Okay, jeg er lige på en skærp indsats, når vi speedrun den så. Det er så fint. Det er også, om vi bare skal løbe railway med det samme gang, så jeg kan komme igennem der. Jeg synes, jeg er faktisk imponeret over få cheaters, vi har mødt i det her wipe kontra starten af sidste wipe. Jeg synes, det er sindssygt, hvor få vi har mødt den her gang. Jeg tror, de har lavet en massive fanwave, vil ske. Og de har gjort et eller andet med spillet, måske, der gør, at de ikke lige kan knække det helt endnu. Det skal nok ske, det er der ingen tvivl om. Men, ja. Helt skubbeligt op. Men folk siger bare, at nogle af dem møder dem hele tiden. Ja, men Konjaksen siger, at han møder dem konstant hele tiden på Shoreline. Jeg har hørt flere sige, på Shoreline møder dem konstant. Det er bare underligt, hvorfor vi har været heldige at slippe for den. Jeg spiller imod væk på to forskellige regioner. En EU-region og en nordamerikansk region. Men lige nu er jeg på en af amerikaner-regionerne, kan jeg se på det her raid. Ja, da, bro. Da. Njet. Ja, det er lidt utroligt. Men jeg har det også bare lidt sådan, jeg har ikke lyst til at snakke alt for meget om det, fordi så ved vi godt, hvad der sker, så jinxer vi det, og så laver vi ikke andet, nu er det jo ind i susse personer. Ja, you know.
Jeg har godt tænkt over, jeg synes faktisk, det er imponerende. Det er crazy så få, vi har mødt på det her tidspunkt. På, hvad, 5. og 6. dagen. Sidste wipe var det... Jeg ved, at jeg er skammer, eller? Jeg er på vej. Jeg er halvvejs mod railway nu. Oh, fint. Så jeg er lige ved highway, og skal løbe henover der, og så ned til... Så det tager lige 2 minutter, så er jeg ude. Det er vist gearet op og klar på gå. Og jeg skal vist bare have en shotgun til den. Og så er vi godt. Må så. Ja, jeg gør. Så det er lidt underligt. Det er lidt underligt. Okay. Really? Fucking really? Fucking really? Well, det var mindst skæft med døde på. Altid kunne han lige ramme benen først, men jeg kunne finde ud af aim. Det var fedt, ja. Det var fedt. Hans aim var så dårligt, at han faktisk ramte med benen og blækkede det ud. Det var fedt. Det er også lidt imponerende. Du er klar? Ja. Det har jeg ikke fået en backpack på. Det er også rigtigt. Shit happens, chat. Shit fucking happens. Yes, jeg går i lobby. Jeg er i lobby. Nå. Jeg er i den lobby. Wallah, den lobby. RFB. Jeg pisser lige så lidt. Der er B. Yes. Min booster er snart ved at være tom, guys.
Chad, jeg håber, Nick har en ny en med hjem inden for Føtex af. Han er taget ind til byen for at hente medicin. Snakket han noget om, han ville gå i Føtex og handle bagefter, så... Bortset fra det, guys, så i dag, der kan jeg faktisk fejre, det er faktisk en anden ting også lige fejre, 5 år på hormoner i dag. Fortæller Facebook mig lige, det har jeg faktisk lidt glemt. Ja, 5 år på hormoner i dag. Hvem fucking skønhedsbriller? Som jeg faktisk glemmer at tage i går, hvor til det. Men mig faktisk om, jeg skal også ind til byen og hente medicin. Kun jeg har haft den ikke til at gøre. Og alligevel skulle ind til. Jeg mangler insulin. Jeg er i gang med den sidste af den ene. Den ene af mine insulinpinder, den sidste jeg er i gang med. Den ene af typer af min insulin. Så er det den sidste pind, jeg er i gang med. Så jeg skal snart ind og have købt en ny. Jeg skal købe hormonet. Også, der har den sidste blisterkort i gang, også med piller på. VB-bombo. Det må jeg hellere få gjort i de næste par dage, guys. Tag mig sammen til det. Det kan godt være, at I skulle snart tage mig sammen til det der real life også. Jeg vil gerne have haft hende mine M&M's, inden vi kom ind i raid chat. Det nåede jeg ikke. Ikke mere booster, chat. Den hjælper virkelig. Jeg bliver frisk af det der. For jeg var sat på rundt om træt inden. Jeg var rundt om lige ved at blive lidt træt. Nå. Nu vil jeg gerne ned til sove med. Ja. I'm down for anything. Den der er nogen ved, at de andre dør, ikke mig. Hvad sagde du? Nej, det har jeg aldrig prøvet at bruge på. Jeg siger, jeg er down for anything, så længe de andre dør, der ikke mig. Eller os. Ja. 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 Så er jeg down for anything. Ja. Det er ikke noget, jeg har prøvet, nej, at bruge på. Jeg har 2 typer. Jeg har den hurtigvirkende lange og langtidsvirkende. Og jeg har lige skiftet mærke fra Lantus til Simply på den langsomme, efter jeg blev indlagt. Fordi det er det nye mærke, de åbenbart bruger i regionen Midtjylland. Eller regionen Midt. Ja. Og på den hurtigvirkende bruger jeg stadig, hvad hedder det, Norapid. Men der tillader jeg apoteket at udlevere billigste variant, fordi... Ja, det er... Oh. Sorry. Det er fucking insane, CEO. Det er fucking insane. Jeg er helt mindblown over. Jeg har også drops på kanalen, nemlig, så jeg forventer også, at du falder til det helvede lige om nogle timer. Det er fucking fedt, ja. Vi får fortidigt mærke. Ja, okay. Ja, men... Au, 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 au. What the fuck, kan du ramme mig igen, græsset, bro? han skød faktisk fra en busk af. Ja, men han ramte mig nede bag bakken også, det var også rigtig godt. Mm-hmm. Sio for satan, tusind tak for de 5 gifted subs. Tusind han havde 5 mængde selv på. Det forstår han ikke død. Måske hvor støvlet kan blive så. Det håber jeg. Hvad siger du? Han havde en gazelle på. Åh, oh, nice. Mhm. Det er med at samle den op. Hvis ikke du gør det, så gør jeg den. For jeg mangler en ny aflevering, der smadrer. Jeg har taget den.
Men ja, jeg har taget den. Jo, godt. Super skærp herinde i stedet. Ja, prøv lige at finde ham med en shotgun. Og du skal have skærps med shot i? Jo, det er helt godt. Jeg skal også have tre skærps uden at heal. Jeg kunne fra, at der var nogen, der døde der. Det var der. Fedt. Der er noget andet, og det var. Ja. Man skal også dræbe skærps til den dækker og til Woods Clinic, Kusten og Jæger. Many scavs, now handle it. Many scavs, much wow. Indeed. Nu kunne jeg rigtig godt tænke mig at loote en masse mad, fordi jeg har ved at være tom. Ja. Tusind tak, CEO. Ja, min madkasse er nærmest crackers og et par emelier, og så er der en vandflaske. Det er vist næsten, hvad der er. Jeg lyder lidt bosset. Ah, jeg er lidt træt af at bruge 20.000 kroner. God. Car battery. Skal ud til det. Ja, yeah, you must. Det er den sidste. Ja. Yeah. Og jeg er fuldstændig mega fed nu. Omega fed? Ja, omega fed. Jeg overvejer at tage gazellen på. Selvom den er banged up. Eller, ja, altså, jeg kan også spørge den for at ned til, hvis der er. Jeg har nærmest ingenting. Ja, det må du gerne. Altså, vi fordeler ikke mere, for jeg vejer, hvad vejer jeg nu? 32 ja. Kilo. Kommer lige om til mig. Ja, tak. Lækker her. Du er tyk, mand. Yep. Kar, det er 9-12. 41 med den kode, der er stadig lige til. Okay, ja. Ellers så skifter jeg min body armor ud, lige, så jeg bare lige på det. Altså, okay, den er papir sund, det siger jeg bare. Ja, jeg ved godt, den er sund, men gotta do something. Bare ned til vand, og så videre. Ja, jeg kan endeligvis regen, når jeg... Ja. Det er fint, som det er sådan. Ja. Mister lidt mobilitet, men whatever, det må vi spille efter her. Good luck, thank you. Åh, du smelter fedt, man. Jeg har set fraklippene fra Tjerkele Knibe, den allerførste novandning. Ja, noget af det, tror jeg, det er men dopen, så er dopen klar. Det er tykke, hende den tykke pige. Nå ja. Ja, det er godt. Det er godt. Dopen klar, man. Dukken? Hvem fanden var så det, der hoppede ud der? Men må lave, om jeg ikke må tage nogen meds? ja, du må ingen meds tage. Jeg vil. Ej, jeg skal sgu da restart den. Den fejler godt nok. Jo. Jeg hader det. Så tager du bare meds. Bare jam med noget godt stof. Spray lort. Den RFB har jeg godt sendt Emma lige så langsomt, som bedste møderen står i kø. Nede i fakta klokken 14, klokken 16.00. Og alle andre er fri. Den er et problem. Det har jeg godt nok til modighed, hvis den skal ramme noget. En over sten over the brick house. Flere? Jeg tror, det var. Jeg så bare en ryg på sig skulder. Okay. Jeg går rundt her, tror jeg. Til os. Ja. Det var sådan en, der gik op, og så bare forsvandt. Jeg ved ikke, om han måske gik videre op eller ej. Jeg ser ingenting. Jeg sad dejligt hernede på den lille platform hernede ved vandet og stashede ting og sager i går. Det var en rigtig fed quest. Ja, det er sjovt. Er du bare gået videre? Ja, jeg er inde imellem. Jeg er ved de to lærerne med jakker nu. Okay, hold da. For at bygge den vej op af. Kan lige se noget. Jeg lå ned til break. Ja.
Er der en op på dæk her? Bum. Det var da voldsomt højt, det der. Jeg skal over i, hvad hedder det, de der hytter? Ja, ja, du skal dem længst væk for i forhold til os. Den er længst væk, okay. Ja, så er den under sengen. Ja. Det lyder som en FB, det der. Den var level 41, Escape from Grass. Ja, der er nogen, der er højere level her. Spicy. Der er et par stykker, der er højere level, end han er. Det er da helt voldsomt, så flyder jeg jo bagved. Yep. Jeg er så bange for at blive sniped af en eller anden... Yeah, I know. Derude. Jeg kan død skære på det her foran. Okay. Det er sådan, det checkpoint dickhead, sådan den sådan der midt imellem, de skyder efter en anden. Den er ret mish. Jeg går ned her. Yep. Jeg render ind i blå. Ja. Jeg tror, der er lootet herinde. Ja. Tjekker lige safe'et. X-ray time! Det... Fucking hører steps rundt omkring mig, men det er Steels, jeg kan høre herovre. Det er helt åndssvagt, der kanskje jeg kan høre hans steps herovre. Det er lidt stille deroppe bag, hvad gjorde de, ikke? Kommer nu. Ja. Det er lidt stille deroppe bag, hvad synes jeg? Mhm. Lidt for stille, faktisk. Jeg tror ikke, jeg har fået de copper beans. Jeg tror ikke, jeg har fået dem her med ud nu. Jeg tror faktisk, det er de items, jeg mangler for at være her, guys. Der er højst sandsynligt, Bobo. Det kommer lidt an på, hvor meget det kræver. Men ja, jeg går altid efter at få kappe på et eller andet tidspunkt i løbet af rejvet. Og gerne så hurtigt som muligt. Men uden at stresse afsted for det, det er det sidste wipe. Det er blevet enig med mig selv om det her wipe, at det kommer, når det kommer. Det skal gå sådan lidt stille og roligt. Jeg skal ikke bare tons afsted med 140 timer, fordi det har jeg gjort nogle af de her forrige wipes. Og det brænder jeg simpelthen ud på. Jeg brænder simpelthen ud på Tarkov, hvis jeg gør det for hårdt. For hardcore, for tryhard. Ja. Yeah. Kæft, min første dag i skolen slår mig bare langsomt ihjel. Ja, det går over for os, Emma Docs. Velkommen hjem. Jeg løber lige over forbi teltet. Ja, han skal vi her et eller andet sted. Ja. Så bevæger til ned ved Attachment House. Har du. Er det dig, der er i højde? Hvor er det din shot i? Siger ikke shotgun er en lortegun, men siger muligvis shotgun er en lortegun.
Gør du det sådan? Nej, det er skjoldt om. Det ligner, altså, det er faktisk ikke, at de arvede på noget andet, der ikke var mig. Sådan bag i træstegsene og sådan noget ting. Nej, nej. De stod valsomme, og de stod begge som ryggen til mig, da de råbte. Interesting. Præcis, Bobo. Selvfølgelig har jeg så travlt med Wipe, men jeg venter nu, venter nu 2-3 dage med at spille. Jeg gider ikke stresse min tak op for mere. Nej, exactly. Jeg brænder mig selv ud på det punkt, at det ikke bare, jeg brænder mig selv ud, forstået på den måde, Jeg brænder mig selv ud, forstået på den måde, at jeg bliver træt af Tarkov, og jeg gider at spille Tarkov. Tarkov kommer til at hænge mig langt ud af halsen. Den ene af de to skæfter havde en ekstra gun, ikke found en raid gun på sig. Okay. Jeg tror, en af de to har skudt den, kan man se. Ja. Et eller andet sted. Er vi ikke bare lidt ligeglad? BB, ikke? Jo. Jeg vil ned og tjekke doppelbaggen. Ja. Jo tak, desværre er jeg jo på skolen i her sten, så jeg er ikke engang hjemme, plus jeg har ikke lukket øjnene. Først på arbejde til kl. 22 og så hjem til begge børn, der ikke vil sove, far 13 år. Det lyder lidt, lidt hårdt. Ikke flere drops til dig? Hvad? Nå, ja, fordi der er ikke tid til at optjene flere. Nej. You will have to wait, chat. Hold da kæft, det sværmer mig skæft, den er. Lyder jeg så stille? Okay, jeg bliver ramt et eller andet sted, for jeg har ingen fucking idé, jeg har om, hvor jeg er. Altså, total silent shot out of the blue. Ja, det ser jeg godt. Det var ikke en skæft. Nej. See you. Ja, smutter. Jeg tror, vi har en sus. Sus. Oi. Bare den skud efter nu. Bare skud, ja. Ja. Ja, jeg bliver ramt der. Jeg fucking extractor, så Eli. I'm out! Ja, jeg kan ikke komme ud, for jeg har ikke sådan en stand, når jeg er ude i extract. Og du glemte din fucking body armor. Det er jo... Nej. Fuck det. Den er din. Du yeetede bare mod det fucking extract, lige snart jeg sagde det. Jeg blev ramt af helt sus bag, nede bag væggen, eller nede bag bakken. Ja, sidder og siger, der er fucking cheaters, mand. Jeg skal sgu ikke dø til en eller anden idiot. Nej, det var... 366 TKM FMJ. Mhm. Jeg siger det bare, men ja. That was sus. Interesting. Ja, det, jeg tror, vi dodger den ind der for at være. Går de noget at komme ud der? Ja, indeed, kat. Så ja, jeg er ret sikker på, at der var en, der ikke var legit der. Hvor lige du bare glemmer. Fuck body armor hele lorten. Jeg skal bare ud. En knold, man. Jeg havde fuldstændig glemt. Men når du har den på dig, så havde du heller ikke gået at komme ud, jo. Så var du død til ham, da. Ja. Maybe. Ja, muligvis. Jeg kan lige snart købe en til dig, hvis det er.
Ja, det. Ja, lige præcis. Lige præcis, Pomo. Det var bare, mip, mip. Og så var det bare ud. Det skulle satme ikke være i hans sø. Det kunne man da hurtigt høre. Det skulle bare ikke være. Kan vi se, Dr. Lubos Beans. Nej, det var kraftedeme de items, jeg ikke havde chat. Nice. Ikke. Endnu et fucking kappa item, guys. Det var virkelig, det var virkelig sus, det der. Det synes jeg altså, det var. Det var sådan en underlig vinkel, vi ramte fra os, den der. Så fik et stream item, hvad skulle det så være? Enten så skulle det være en booster, en faktisk kun en booster, altså en silly booster, og eller så skulle det være en unicorn plushie. Hvad hedder det? Så skulle det være en unicorn plushie, ligesom den her. Sådan noget, eller det her. Ligesom der er bear plushie, eller sådan noget, så skulle det være en unicorn plushie. Den er så fucking sød, den her. Den er, det er virkelig bare min lille unicorn. Så ja, det skulle det være. Hvis jeg fik et stream item tag, så skulle det være en unicorn plushie. Eller så skulle det være en booster, eller en unicorn booster, måske. Ja. Det tror jeg lige, det skulle være. Yo, Alice, what's up? Got a new pin? No, I was just replying about what, yeah, if I had a stream item in Tarkov, what that would be. And that definitely has to be a unicorn plushie or something like that. That'd be fucking cool. Er bare en eneste, der ikke har tid til spillet siden Wipe Day? Det skal jeg ikke kunne svare på, Biko. Men det er da lidt øvrigt, hvis ikke du har tid til at spille overhovedet. Det vil jeg da... Det vil sige. Nå, no. Men det var alt what's done for mig. Okay. Ja, jeg er klar på det igen, hvis det ja. Yeah. Jeg skal lave tough guy, så det er fint. Det kan vi godt gøre. Ja. Jeg kan godt finde på lige at tage... Ej, det er fucked up. Mine er sådan delt lidt ud over det hele, efterhånden. Ja, mine de er også delt lidt ud. Godt nok ved at have mange til streets. Ja, det har jeg ikke engang. Jeg tror, jeg har været 3-4 til streets. Jeg har 6. Hold da. Men jeg har Sturman og så de skæfts der med shotgun. Ja. Mm. Okay. Det er fint. Jeg skal bare lave tough guy, det er sådan. Ja. Det er det, jeg havde med en UMP. Hvor det var. Det er det. Meget. Jamen, der er mange klamme jokes, hvis du fik en CD booster. Og enlighten me, please, Bobo. Ja, hvad er det der? Enlighten me, please, Bobo. Hun level 9, hun level 6 har haft masser af tid. Og jeg tror, langt størstedelen er der omkring, anyway, omkring de der level 10-ish, tror jeg sådan der gennemsnitten er. Når man ser lobbyen, guys, så er der virkelig, virkelig mange, der er der omkring. You know? Sometimes maybe good, sometimes maybe shit. Kan sige det stil? Okay. Jeg får at vide, at jeg skal sige, sometimes maybe good, sometimes maybe shit. Enig.
Velbekomme, Kato. Any freaking time. Jeg ved, om den ikke egentlig er kommet hjem. Han skulle ind til byen, han med sin, men jeg har ikke hørt, om han kom hjem endnu. Jeg overvejede lidt at hente en flaske kold vand ude i køleskabet inden for kampen. Det skynder mig lige at gøre, chat. Bye-bye. Hvilken vej vil du have? Vil du village, eller vil du sump? Just let us pass, and you won't die! What's the matter? Are you scared? Shut the fuck up! Hvor fanden er det? Ah. Vi er sumpen. Ja, det er vi også. Men det var et underligt spawn. Ja. Jeg hørte en skab hernede. Hvor hen? Venstre sidder vejen, somewhere. I'm about to die. Ej, det er spicy terrain. Det er en, der er en pensyn også. Åh, jeg ser ham. Ja, jeg ser pensyn. Han går mod venstre. Fuck, jeg misser ham. Ja, jeg gjorde også, når han har skudt slidt. Han fortsætter bagud. Ja, han er over vandet. Han er ramt igen. Han er ramt igen. I'm dead. Nice. Fucking ch- good job, man. Fucking tank, man. Han blev hunted, det gjorde han. Han var helt max stresset om der. Han blev hunted, han synes ikke, det var særlig sjovt. Også det sekund, man hører, der er to våben, så ved du bare, okay, jeg er virkelig fucked. Ja. Jeg er lige virkelig fucked. Jeg ved ikke, hvor fanden er. Ah, her var han. Til at skyde tungt. Ja, det er fucking M80. Jups. Det gør en næs. Det gør en alder, gør det. Ej, jeg tror, han skulle ind og stash shit. Han har to vandflasker i bag. Rip and pips. Åh,
han har S&B i sin musin. Thanks. Au. Og en lille vok, og en lille vok 25 også. Nej, det skulle han da næsten ikke gjort. Så er der næsten for mig, det er god. Så var det nok ikke en skæf, du hørte, tænker jeg. Jo, det var en skæf. Okay. Der var også en skæf. Hvem mindre, han bare voicelinede ud af det blå. Ja, okay. Var han bærer? Nej. Ja, yeah, nej. Nej. Var han ikke? Mærkeligt. Nej. Den gun sound der, ja, er fin, lyder helt fucking nice. Den lød. Den gør naller. Han har dræbt skæften. I see. Det hørte jeg slet ikke rundt. Skæften ligger død her, under min tæer. Okay, fart. Tror du, det var skæften, han kom fra det til her? Nej, ikke når de er grønne tippet. Grønne tippet er 8,55. Normalt 8,55. Hvis I skal være 8,55A, så skal de være sort tippet. Det vil være sådan koksgrå, mørkgrå, eller sådan noget ting. Ej, hvor er det godt, når man nemmer nemmest, ja. Jeg fandt en lille pose, jeg må nemmest ud i køleskabet. Det var da uheldigt, hva'? Ej, hvor var de lige forsvinder. Ja, det gør de i hvert fald, fordi M&M's er without a doubt min favorit. Chokolade. Jeg har krydset mig ind herovre til dig. Ja, jeg er hen ved Mark Søger. Ja. Hvor langt hen er du? Er du henne i det sidste hus? Ja, jeg er inde i sidste hus. Okay. Så de farvede gør ikke, eller hvad, Flemming? Det er jeg faktisk glad for her. Ja, så tager jeg lige en orange, er det okay? Den fede er ikke. Der er ikke sukker i overhovedet, nemlig. Eller farvestoffer, eller alt muligt andet, der ikke er godt for mig. Er du heavy? Eller har du bare sprintet lidt? Jeg har bare sprintet lidt, tror jeg. Der løber en op af rejskronen på højre side. Jeg hører det. Okay. Hvor er den her musik, der er? Jeg tror, han var længere over. Åh, en anden. Det er i midten eller andet sted. Det er et stykke. Det er altså en player, musikken. To? Nej. Jeg pusher ham, mens han reloader. Jeg har ingen anelse om, hvor du er henne. Jeg er på højre side af vejen. Over mod. Jeg er allerede over ved tårnet. Det høje tårn. Okay, what the fuck? Der er også en her på hvis det her er siden af mig. Over i den anden What? Okay. Jeg får lige styr på ham her.
Men det lød det i hvert fald sådan, der gjorde. Jeg kan ikke se nogen. Ja. Det har jeg læst på internettet. Internettet eksploder. Jamen, han er ramt. Jeg ved ikke, hvor jeg er henne. No fucking way! Nej! Ja, jeg fik ham. Så lige hvordan fuck? Jamen, jeg ved det ikke. Så dårligt. Det er så dårligt i dag, det er sindssygt. Nyt tømmermænd. Ah, jeg tæller. Var de en eller to? Kun en. Nej, se den absorb. Han skulle til at loot dig, ligesom jeg fik ham, tror jeg. Ja. Jeg brændte alle mine AP-armor af på ingenting. Han rammer mig to gange i brystet til sidst med musinen. Han har den der Digital Flora, eller keramiske. Og han har samme backpack på, som dig. Fuck, jeg kan vide, om det var ham, jeg så lige før, så havde jeg clear shot på ham. Jeg var så i tvivl. Fuck it. Fordi jeg ikke vidste, hvor det er. Det var inden du pushede derovre. Eller hvor jeg troede, du var pushet over, da du sagde, at jeg pushede over på. Nå. Helt weird, det her. Jeg kan bare ikke skyde. Jeg kan ikke skyde for the life of me. Det er sjovt, en dag væk fra Tyrov, så føler man bare, at man er, you know, biggest noob of them all. Ah, okay, bare, det er tømmermanden, eller hvad? Jeg giver tømmermanden skyld. Giant, so much good shit. So much shit. Ugh. Ikke det mest af til at være der, tror jeg. Så skal bare finde ud af, hvor hans backpack ligger, for jeg vil faktisk ikke andet drikke de to juicer. Den der kan vi godt smide sammen den der op, og så drikker vi den der. Drink your milk, girl! Ja. Yeah. Jeg ved ikke, hvordan stil han fucker den op. Eller... Det var bare bad shit fucking luck. Alle de der insurer, ikke? Ja, jo. Jeg finder lige en busk til et eller andet sted. Ja. Jeg tænker altid, at det mælk indgiv må være godt tyk i den køleskab og sådan på en måned. Det er sådan noget pulvermælk, der kan holde sig for evigt, der aldrig skal på køl.
Man købte det, jeg tror, det er Aldi eller sådan en stil, eller Little. De har sådan noget mælk, der ikke skal stå på køleskab, faktisk. Stå i køleskab. Det smager fucking godt. Faktisk. Der er slet mælk, smager ligesom sød mælk. Man kan se datoen på mælk in-game. Ja, det skal man ikke, fordi så kaster man op. Ja, det kommer til at foregå med sneglefar. Fast. Ej, der er langt afskyttelse herfra. Næsten 7-8 kilo, det der. Det er en joke. Ja. Og også, de har gjort det bevidst for at være en meme eller sådan noget i tiden. Det her, det er fucking nok til regen nu, guys. Det er lige godt nok til at regen. Det er, når man skyder en person, der har skudt sin teammate lige akkurat efter ens teammate er død. Det er bare the worst feeling ever, det er, guys. Jeg fucking hader det, når man lige over det ikke kan få skud. Og specielt her, hvor begge to har samme type backpack på. Begge to havde begge to til 20'er på i samme farve det hele. Det er bare så sketchy, jeg tør bare ikke. Man tør nærmest lidt, fordi hvis man så teamkillers i stedet for, og så dør til en anden person, så er det bare dobbelt irriterende. Mm. 3 ud af 10, altså jeg var... Ugh, X. Sindssygt gerne lige have den Punisher part 4 overstået mig. Jeg vil super gerne lige have de sidste kills på shoreline, honestly. Jeg har nok ikke super meget på shoreline at komme efter ellers. Men det er jo fordi, jeg vil gerne have 6x47 pakke af kristen, honestly. Så jeg kan få noget at løbe med den, inden at... Jeg fik faktisk en Fountain Raid M4, og den var jeg dum nok til at skille ad og sælge. Det er fucking dumt, for nu mangler jeg den til kosten, og jeg har ikke fået en fra Mechanics Gunsmith-kost endnu. Nu mangler jeg en N-Raid M4. PS for. Helt død lige før. Så det var lidt øv. En kicktip, der vil jeg meget gerne have med. Kicktip til quest. Min læber... Stålmåsen vil penetrere der. Åh, oh, åh. Oh. Ups.
Jeg kigger lige ved ZB014, Kine Kostergeist, når vi kommer ud, fordi den går jeg faktisk godt tænke på mig. Der nu er grøn smoke her. Så er det... fucking... Tak for follow, Gatillo. Velkommen tilbage. Hallo. Det er lige der ingen skaffer her. Jeg er næsten nede ved skaffhouse nu. Okay. Jeg er i skaff, men ja. Jo. Den vildeste 014 gik også en bunkhouse key. Jeg tror faktisk, jeg har en fountain rate bunkhouse key. Jeg sidder lige på det FPS-løse map. Nå, ja. Du mener det der streets der? Ja, det skal være vi søger. Glæder mig til, at lige får en opdatering eller to. Så tror jeg faktisk, det bliver okay. Mhm, det er sådan en lighthouse, eller hvad? Okay, jeg kan tage bare lige over. Ja. Ej, jeg vil sige, at efter et par opdatering til, så er det blevet noget mere playable, end det var... end det var til at starte med. Men lige til starten med, ja, Lighthouse lige til starten med var lige så slemt som Streets. Ikke lige så slemt, men det var slemt. Jeg er død. Okay, super. Jeg er også nede ved bilen nu, næsten. Det er fint. Men jeg mangler lige sidste 50 meter, tror jeg. Det er en fucking skaff. Hvad laver du, bro? Hvad? Flere skaff, så skal jeg. Skab on skab violence. I know, det burde bandes. Ligesom X-Fact Camera. Nej, ikke rigtig, Gatillo. Det er stille og roligt drops. Det skal helst ikke være noget, der sådan, hvad skal man sige, fucker økonomien op lige efter et wipe. Så. Og det synes jeg, de faktisk har været gode til med de drops, der er værd. Det er ikke noget, der sådan fucker... økonomien op i Tarkov. Jamen, jeg kan tage go. Ja, yeah, lige et øjeblik. Jeg skal lige dumpe af. Ja, okay, Lars. Han skød også, men hvad hedder det? Er det 704 også? Og han skød efter mig. Men han ramte ikke en eneste skud med den. Okay. Musikken der hipfire, han lige to skud i brystet på mig. Ja, det er men det er så uheldigt. Jeg pisser bare hele mit spray væk, og så da jeg runder hjørnet, så er jeg ikke flere skud. Ja. Jeg stod altså med... Ja, jeg stod med barrel lige snotkassen på ham. Det er lidt unlucky. Stramt. Ja, det er unlucky. Det er fandme stramt. Ja. Fik lige en god sladder med din mand i bussen. Ah, nice! Hyggeligt, at du lige mødte den, ikke? Ja, det sagde han da ikke noget om, da han kom ind ad døren. Bandit, mand. Jamen, det var sgu da godt. Ja, han sikkert glemt alt om. Han virkede også lidt forvirret, da han kom ind ad døren. Så, you know, du hilse. Det var godt, skat. Godt, du huskede det. Oh well. Han huskede det. Næsten. Jeg fedter rundt lige nu, guys. Ja, jeg fedter rundt her. Sådan der.
Bedre sent end aldrig, synes jeg. Ja, lige præcis. Lige præcis, guys. Jeg synes jo bare, at jeg står helt i stol lige nu. Gået helt i stol, det er jo nok eksperimentet. Træls. Ja, men det er jo det der, når man ikke ved. Alle de quests, vi har nu, det er sådan nogle, der tager mange rates for progress til. Der er ikke rigtig så mange, de der hen det her, find det her items længere. Rigtig. Mm. Ach, ja, guys. Bedre signaler er det præcis. Indeed. Går det ellers godt, Gatillo? How are you doing? Det er længe siden. Alt vel? Alt vel? Det er fri skal have bilen til mekanikeren, den skal til syn i morgen. Åh, nice, Wire. Ikke dårligt. Ikke dårligt. Var det jo nogenlunde at komme tilbage på arbejde i dag? Det er røvkedeligt. Jeg kan godt forestille mig, at der ikke var så meget at lave på sådan en dag som i dag. Det kommer. Det kommer. Syv styk. Ja, okay. Der er ikke vildt meget. Prøv at løbe op på højen her, så vi får shoot og morning guys med det samme. Utroligt så meget min kremsæt skulle stå fedt med en lille, lille vaseline-dåse.
Ja, der kommer op til mig. Ja, her. Ja. Jeg har ikke set noget som helst bevægelse ned nu. Nej, det. Imens det regner det. That's nice. Har du set, man kan godt kigge til siden nu, når du ligger med skåbe? Ja. Den zoomer bare ud. Zoomer bare ud, ja. Jeg synes, det er fucking nice. Jeg har savnet det. Ja. Jeg skal lige vende mig til, at man kan det igen, faktisk, for jeg glemmer det med mig. Du har ikke kunne gøre det i 3 år, mand, så... Klart. Jeg kan se hverken en skæft, eller en PMC, eller noget som helst. Ikke en levende sjæl, men der ejer en puls, er der noget, tror jeg. Nej. Jeg vil ikke være sikker. Jeg løber en lille tur. Hvor var det, vi spillede Woods igen? Du skal have skæfts. Og jeg skal have skæfts. Ja. Jeg har også virkelig godt tænkt mig at komme på, når vi bliver færdige med at komme på shoulderen, vi er færdige med Punisher 4 for at være det. Ja. På de sidste 3 PMC kills. Og så kan jeg få 6x47 pakker af kunsten til at PMC kills bagefter. For den kan ligesom laves lidt, kombineres med at lave, hvad vi nu laver bagefter. Men jeg mangler lige 7 skads med den skide shotgun der. Bare rigtig fedt. Ja. Jeg overvejer at lave en nighttime customs for scab killsene. Ja, den har jeg også. Den har jeg heller ikke lavet endnu. Ja, med AQS? Men det er jo Punisher. Ha. Og du tænker på den anden nighttime, ja. Eagle Eye Owl, eller hvad den hedder, eller fuck, den er den lovende stræbe scabs uden night vision om natten. Ja. Ja, det er fedt. Jeg pusher ned på venstre side nu. Har det. Jeg kan ikke se det eneste bevæge sig ned overhovedet nu. Nu er jeg ikke til mulighed til at lægge stille længere. Surprise, surprise! Dropsport var aktiv lige nu. Gør du noget, når det går live, eller hvad? For at det sker? Nej. De burde bare være der. Folk skal refresh, hvis det er. Men det er måske det. De har refreshet, siger de. Jeg prøver lige at unlink og link igen, okay? Det er så bare nemt med en pistol og ikke andet, så kommer det hele af sig selv til dig. Jo, men you know, jeg skal strippe med en shotgun, så... Hey, Nigel. Hæst, ja. Der var en lille hæst. En lille hæst. Hvor er du henne til? Jeg står over i enkelhuset. Okay. Er der fucking kontrol, der ingen skæfts er her? Like, det plejer at sværme med skæfts her. Og jeg vil se også. Der var Thomas og der er Tjern. For det er ikke nemt. Nej, det er nemlig det der problem. Problemet er lidt, at jeg skal dræbe noget med nogle bestemte ting, så bliver det jo lidt ikke nemt. Ja, det er det, der er problemet. Jamen, alle vil taske mig op, mand. Jeg tror, mine drops er udløbet nu, by the way.
Bare lige til info alle sammen. Mine drops er udløbet nu, klokken er efter 14, så mine drops er udløbet. Så splinde hængende og Lurk et andet sted også. Eventuelt Steel. Han har drops på nu. Så det er jo rigtig fedt. Grotje, kapjæs! Suka! Suka? Bare lige så I ikke forventer, at der bliver med at droppe. Jeg skal nok lige rette min titel. Bare hellere lige gøre. Sådan er. Jeg har ikke drops på længere, guys. Min drops er udløbet. Det var Batman. Yes, og what was up? Der spawned en freaking skæft lige ved siden af mig. Altså ind i in compounden sammen med mig. Hvad nu? Ja. Faktisk meget spændende. Men han fik med shotgun, jo han. Og så var vi enige om det. Jeg prøver lige at fikse det her. Ja. Jeg ved ikke, hvorfor det ikke virker. Virker det ikke? Jeg prøver at vide, det ikke virker. Weird. Det burde det gøre. Yep. Det kan være, du skal starte streamen, maybe. Før Twitch registrerer det. Ja, det lyder nemlig rigtig mærkeligt, men I don't know. Næste gang jeg har drops, guys, det er den 5. januar fra klokken 2 om eftermiddagen til klokken 2 om aftenen, og der tænker jeg at lave en eller anden lang stream eller andet. You know, der laver vi noget, en lang stream eller andet. Der har jeg været af, by the way. Vi tager det over, mens Stine han er. Det var ikke at få sit TV. Det kan også være, at de bare har droppet det fuldstændig, fordi at de blev vandet for det, der er i stedet. Tak for follow, Nigel. Mip, mip! Mip, mip, chat! Yo, Hightower. Hallo. Chat button. Chat commands. Custom commands. Whoops. Oh, Lollipop, what's up? Ah, så fucking save, er det en af de gange, hvor stream elements går i fucky fucky. Sådan er. Der burde uopsignet drops være opdateret, guys. Sådan. Skål, Lolli. Ja, jeg tror, det er Twitch, der fucker af. Jeg tror, det er Twitch, der er galt med for Steel. Og det er ikke ham, det er ikke noget på hans side. Hvis han har en enabled drop, så burde det bare virke, bare inden er i gang. Det gjorde den for mig. Også sidste gang, der streamede jeg ind i dropsene. Og der bum, og så var dropsen på.
den startede der kl. 14. Folk skal bare lige refreshe deres browser. Eller deres Twitch dimmer. Skal vi ekstrakte det? Nej, jeg får at vide, at der er mange, der har problemer med den. Så det er nok ikke kun mig. Nej, okay. Jeg gider ikke bruge mere tid på det. Sucks. Ja. Yeah. Ja, okay. Jeg overvejer at løbe op mod sprængen, så vi finder der skal større. Jeg har lyttet det meste af her, som er lidt rigtig interesseret ind i. Ja, okay. Har jeg godt fyldt min taske om, men der er fyldt, så... Okay, har du. We need to find shit for you, my friend. Yes, for me. Fuck, hvor er det højt det her vejen. Venstre. Det kan næsten ikke høre, hvad du siger. Nej, det kan jeg ikke. Så var det hård. Jeg tænker, det må være Twitch, der har nogle issues, guys. Men det kan også være, fordi de er banned fra Twitch, at de så har valgt at stoppe kampagnen nu. Jeg skal ikke undre, om der er sådan noget åndssvagt shit. Prøv at tænke på, fordi de blev banned fra Twitch og alle mulige andre steder, altså, jeg ved det ikke. De blev banned fra sociale medier, Twitch, alle mulige mærkelige steder, de bare blev banned fra PSG. I don't know. Folk siger, at de også blev banned fra Twitter af. Det virker helt underligt, hvis det er sandt. I don't know. Jeg har ingen idé, dog, så jeg har ikke fulgt med i, hvad der skete, eller noget som helst. Er du måske banned? Ja. Ja. Lige drejer rundt om hjørnet, under, hvor du hopper op til sniper run. Altså. Ja, det er sgu et problem med alle spekulationer. Ja, det er heller ikke fucking smart, ikke? For det er nemlig sådan noget, der er TOS. Twitch TOS. Ja. Det er, hvis ikke du følger gun safety protokollerne, så er der rigtig, rigtig mange af de sociale medier, der virkelig er slår hårdt ned på det. Faktisk legit rigtig mange af dem. YouTube vil fjerne en video omgående, hvis du gjorde det på deres en video. Prøv, jeg så dig. Ja, jeg har det. Ja, jeg går ned langs venstre side. Prøv bare finde en skat, og jeg har en skat, der kommer med. Så er jeg væk, mand! Så kom tilbage! Nu! Ej, du er da helt rart, det der. Mhm. Må sige, at jeg ikke aner mig ned i den sag, så må jeg lade og... Eller om de overhovedet kom noget. Ja, det er jo så lige det. Hvor mange skæfter du får stille? Ingen? Nul. Nej, jeg har også fået FK. Ja, netop det også. Jeg skulle bare ikke være sikker. Ja, jeg har fået nul. Hvor en faktisk havde fået en enkelt eller to. Nej. Der var snart den her, eller hvad? Der er bare... Nej, jeg tror, jeg mangler været fem. Endnu. Okay. Der var heller ingen... Altså, der er ingen skæfter. Nej. Kroner absolut fucking ingenting. Der er én skæft her ved Spine, der plejer at være 500. Ude i Village Weaver plejer der at være 3-4 stykker. Der var en, der spawnede ovenpå mig, så det ikke burde kunne lade sig gøre. Mm. Der var heller ingen PMC ude i Village, eller kom nogen derude til, så jeg ved ikke, om jeg har sådan et virkelig halvdød lobby. Se, så er jeg på vej ned mod Sormen. Ja. Sniper skal jeg være i livet, dog.
fandme det gør jeg ikke. Det gør jeg ikke, shotgun gør navn. Jeg er bange for, at han dræber mig. Jeg kan tage ham herfra, hvor jeg er. Og så flytter han sig som en emmer på. Jeg skød på ham. Nå, okay. Jeg havde lige sat den i panden på ham. Jeg tror, jeg skulle have sigtet højere. Der er kommet en ny quest i Tarko, som er lige noget for Dinker. Hvad er det for en, ægger? Эй, земляк, мы стрелять не хотим! Так, наблюдай! Я сам факин шоу. Скажи мне мили 10 стык по alle maps. What the fuck? Nice. Det må være en high level task. What the fuck? Det må være sådan en ny high level task. Ja, det lyder helt fedt, ikke? Jo, det er rigtig sjovt. Du giver kun 34k. Weird. Did you go in the cabins? I am in cabin. Yes, in the cabin. Did you go in the cabin? Go cabin. Go cabin. Ringer eller hvad der nede har den. Ja, okay. I see. Der er i blå. Har det. No. Det var fandme lige ved at gå galt, eller tjern? Det var fandme lige ved at gå galt, eller? Åh, gud. Åh, nice. Jeg skal lige have Tetris Rick her. Bruh. Skal du Tetris, eller hvad siger du? Ja, jeg fandt lige en body armor ind i den der weapon crates der. Så må du lægge min egen rig med arm med lute ind i den for så at stash. Nå, nej. Mhm. Så, we're good. What's up? Jo, Andreas, hvad handler spillet om? Du har to karakterer, du kan spille på. En, der er sådan, hvad skal man sige, en scavenger, som du kan spille med hver x antal sekunds. Hver x antal minut, og så har du din PMC, som er den karakter, jeg spiller på nu, som ligesom laver al din main progress, din tasking. Så det spil handler om, det er, at du tager nogle gear på. Du vælger noget gear i dit stash, går ind på en bane. SQS. Se ham. Uh-oh. Og der er både PvP og PvE. Så det er PvP, PvE. Der er, det vil sige, der både er AI, og der er både andre players. Du skyder andre looter, ting og sager undervejs. Du kan se, alt det, jeg har her, det er... Jeg må ikke hele nu. Do not heal. Så not hvis, heal. Hvis du kommer ud nu, så alt det, du har lootet her, det er dit, når du kommer ud. Det er ting, du tager med ind. Hvis du mister det, hvis du dør, så mister du det. Kommer du ud, jamen, så har du det igen til næste. På den måde, så er der sådan noget permaloss, kind of. Så handler det simpelthen om at gå ind på banen, skyde, loote, og komme ud igen i live.
og rinse and repeat, lave tasks, alle de her ting og sager undervejs. Tak for followet, Avil Andreas. Kører du med PTT på Discord, når du streamer? Jeg ved ikke, hvad PTT er. Så pas dig. Det er super spændende. Der er udsalg på det lige nu. Der er 25% rabat, så et godt tidspunkt at købe en standard account på. Jeg vil, der er fire forskellige editions. Escapefromtarkov.com køber du det, og kun der. Ellers så risikerer man at få sin account banned, hvis ikke man køber det fra dem af. Øj, der er mange skæfts her. Ej, jeg healede lige. Holy fucking kampvogn, mand. Jeg var lige en fed idiot, der healede mig selv. Ja, så jeg har hørt det godt. Jamen for fanden da. Fucking jamen, piss. Altså. Det der på, at jeg unbinder min mids, og jeg laver en kvist her. Det var bare en helt god idé. Det skulle lige have sagt til mig 10 sekunder tidligere. Yeah, I know. Ja, det er lige bare. Nu løber jeg ud i frustration. Ja. Okay. jo, det var det sådan set lidt, men you know. Lyder heller ikke sjovt, vel? Men ja, escapefromtarkov.com kan du pre-order det inde. At det spiller stadig beta. Det kommer nok til at være i nogle år endnu. Der kan man købe fire forskellige editions. Der er forskel på dem. Men jeg vil altid anbefale, at man starter med en standard account, og så ligesom prøver spillet, og hvis man er bit af det, så kan man upgrade næste gang, der er sale, og det er der nok om en 2-3 måneder, eller sådan noget, Stine. Jeg overvejer lidt i stedet for så bare køre på, ikke? Og så streame ind til hen sidst på eftermiddag en aften, og så stop, og så vil ikke streame mere i dag. Men det ved jeg ikke lige. Jeg overvejer også lidt at stop lige med. Honestly, jeg er fandme over også lidt Hvad mener du med PPTT, Dark? Discord. Jeg er ikke lige helt med på, hvad du mener med Discord og PTT. Hvad godt? Er det ikke, hvor du... Jeg tror, du var lånet ud. Nej, jeg har extracted lige, skulle jeg til at sige. Lidt lige efter flashback. Ej, jeg glemte teltet derop. Fuck. Altså, i modsætning det map, man finder flest flashback på, honestly. Det er ikke det map. Nej. Nej, bestemt ikke. Push talk. Nej. PTT. Okay, push talk. Nej, det gør jeg ikke. Jeg bruger ikke push to talk. Jeg bruger mute og unmute. Mute og deafen, hvis som noget. Nu skal jeg vise dig det der på, hvad jeg gør på Discord. Hvis du er her. Tag med. Ej, mit spil er helt fucking kogt nu. Jesus Christ, menuerne er også ultra langsom. Alt er langsom. Det er sådan her, Dark. Jeg har skiftet stumhed. Og skiftet døvhed. Det har jeg på min end og home-knap på tastaturet. Så jeg bindet i mit... software til musen, at den knap, jeg normalt bruger til DPI-skifte her, den trigger end-knappen i Windows, vil sige, at når jeg